nogensinde om til Aarhus Nærradios morgenradio, hvor Rasmus Toft, vores morgenstudievært, havde en utraditionel konkurrence her i sidste uge. Og velkommen til tredje og sidste time af morgenradioen fredag morgen. Weekenden inden for rækkevidde, det er Lucia i dag i dag. Så hvis du kender opskriften, så er det i dag, du skal lave Lucia-brød og dele ud. Lucia-brød, det er det der med gurkemeje i. Og vi laver morgenradio ved fremmen til fremmelsen af den flotteste julepynt i Aarhus. Og vi har fået tre finalister. Salling Stormagasin på gågaden, som vi kalder det mekaniske vindue. Og det klassiske vindue i Vestergade, Utzon, Skin og Pels. Og så med Brugskunst, hvor der er julepynt, som er mulighed at tage med hjem på sit eget juletræ. Hans og Gretes Brugskunst på Lille Torv. Og de tre finalister kæmper altså om titlen Årets Flotteste Julepynt. Og den skulle vi gerne have fundet inden klokken 9, og så i formiddag skal vi ud med en lille præmie. Og så er der også en anden konkurrence, fordi måden vi har fundet de her finalister på, det er ved, at folk har kunne skrive ind. Og jeg har en kasse her med masser af besvarelser i. Og det er ikke kun fordi man har stemt på en af de tre finalister, man er med i den her kasse. Det er alle som end. Og inden for ikke ret lang tid, så trækker vi lod blandt dem om et gavekort på 1.000 kroner fra Aarhus City Konto. Men hvis du vil stemme på en af de tre finalister, så ringer du ind lige nu på 86 20 90 22. Har de et job til mig? Du stemmer med Hans og Gretes. Glædelig Lucia dag. Hej. Aarhus Nærradio, goddag. Ja, det skal jeg. Glædelig Lucia dag. Glædelig Lucia dag. Hej. Aarhus Nærradio, goddag. Kom ind i banken og få mig. Ja, det kan du da. Hvad er der? Aarhus Nærradio, goddag. Ja. På Salling. Det skriver jeg. Glædelig Lucia dag. Glædelig Lucia dag. 21 minutter over 8, og så har jeg fået gæst til studiet, hedder Ravn fra Aarhus City Konto. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen, og tak for invitationen. Ja, det var så lidt. Man skal ikke sige glædelig jul nu, det er simpelthen for, så derfor så siger vi glædelig Lucia dag i dag. Nå, ja, det er fordi det er Lucia dag i dag. Man kan også sige glædelig forjul, hvis det er. Ja, okay. Man kan sige så meget. I hvert fald velkommen til. Tak skal du have, Rasmus. Der er en kasse foran dig lige nu. Det er og der er en hulens masse besvarelser, som vi har fået ind på almindelig brev, og på fax og på e-mail. Ja. Og det er Aarhus Nærradios lyttere, som har skrevet ind, hvor de mener, at den flotteste julepynt, den er, hænger, og fortsat hænger. Og vi har valgt tre af dem ud som finalister. Det ændrer ikke på, at der er mange andre steder, hvor der også hænger flot julepynt, og de er også alle sammen med den kasse. Og Peter, det er meningen, at du skal trække en af dem, fordi og den, du trækker op, får formentlig mulighed for at give nogle lidt større julegaver i år, fordi du har også et gavekort på 1.000 kroner med på Aarhus City-konto. Det er rigtigt. Så det er ikke dårligt. Skal vi ikke bare... lad os lige trække lidt længere. Peter, har du været rundt og kigge på julepynt? Ja, selvfølgelig har jeg det. Hvad synes du om julepynten i Aarhus? Jeg synes, den er spændende og traditionelt mange steder. Det kan jeg også godt lide, men der er også nogle mange sådan, hvad skal man sige, utraditionelle opbygninger, og det synes jeg er flot nok, altså fantasien og i det hele taget hittepåsomheden, den synes jeg har vist sig igen i år. Jeg synes, man går meget ud af det. Ja, nu har jeg også været rundt og kigge lidt, og det er faktisk første gang, jeg sådan virkelig har gået lidt op i det. Og opdager, hvor meget der egentlig bliver gjort ud af det, når man kommer ind og snakker med folk, som enten har ansat en helt kreativ afdeling til dekorationer, eller om de selv har stået og bakset med julepynten, så er der blevet gjort utrolig meget ud af det. Ja. Og det er ligesom det, vi gerne vil påskynde her, og har altså som sagt tre finalister. Salling Stormagasin, som har sit mekaniske vindue, så har vi det klassiske vindue fra Utzon, Skin og Pels i Vestergade. Vestergade, som i øvrigt er meget flot. Hans og Grete Brugskunst, som ligger på Lille Torv, ikke så langt derfra, hvor der er masser af forskellige ting i vinduet. Og det, der måske er forskellen på det vindue, det er, at det er ting, som man kan tage med hjem og sætte på sit eget juletræ. Der var også mange andre besvarelser, og nu synes jeg, du skal gøre det videre. Okay, nu bliver det lidt spændende. Krav dybt i bunden. Vi ryster posen. Hvis du så giver mig den, så kan det være det. Så tager vi den her. Skud. Jeg synes, den flotteste julepynt er ved blomsterbutikken på St. Clemens Torv. Pynten er skønt sammen med blomsterne. Hej. Du skal
se, at Henrik Sørensen er der. Ja, han er ovenpå. Han er ovenpå? Ja. Køber. Ja, vi skal næsten have ham ned. Hej. Hej. Tillykke. Tak skal du have. Aarhus Nærradio Slytter, de har valgt jeres butikspil som Aarhus Blot. Det lyder dejligt. Ikke? Det er vi glade for. Og det her, det er til dig. Ja. Og det er til personalet her i butikken. Og det lyder fint. Og jeg har fundet det tror jeg ikke, du gør. Nej. Tusind tak for okay. Det. Tillykke. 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 Pluk dit eget.